Ja. Yeah. <laughs> Velkommen til alle derude. Vi sidder her og kører den her første udgave af det her talkshow, vi endnu ikke ved, hvad hedder. Men indtil videre er det en form for paddelmand, men bare som talkshow. Ved mig med min side har jeg selvfølgelig, som altid, Jesper Hovgaard, Kipster, a.k.a. Paddelmand. Og vi har hævet en brandvarm ekspert ind, Mr. Kiksmash, Mikkel Hansen, også kendt som Mihan. Og vi har et super fedt program nu her. Vi har jo den her 500-turnering i Randers, Rocket Paddle Randers, som vi skal op og se med en af de mest vilde draws nogensinde. Den skal vi selvfølgelig kigge igennem. Derudover skal vi have kåret nogle vinder nogle forskellige konkurrencer. Vi har nogle spillerspørgsmål fra nogle af de største danske profiler derude. Vi skal selvfølgelig også gennem hvilke partnere vi har på turneringen, som hjælper os med at gøre det her. Og vi kommer selvfølgelig også til at se på årets første power ranking fra Jesper Hågaard. <laughs> Ja, jamen jeg glæder mig til at offentliggøre den og se jeres reaktion på den. Øhm, der er ikke noget i den, der er specielt kontroversielt andet, end måske bobleren, men det finder vi lige... Men det, det siger det du jo godt. hver gang, og, og, vi sidder jo alle sammen, hver eneste gang den kommer ud, så sidder vi og diskuterer den på, på kryds og tværs, så det bliver fedt for en gang skyld også at få lov til at komme med noget, hvad kan man sige, kritik til dig og høre dig, hvorfor er det, du har de her spillere. Selvfølgelig argumenterer du for det allerede, men nu vil vi gerne have lov til at stikke lidt til dig, så glæder vi os rigtig meget til. De skal være meget velkommen. Yes. Til højre for mig har jeg Jesper Kipster, også kendt som Paddleman. Velkommen til dig. Tusind tak. Jeg glæder mig meget til at, at spendere en, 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 nogle, timer sammen med dig. Og ved siden af Kipster har jeg Mikkel Hansen, også kendt som Mihan eller Mr. Kicksmash. Velkommen til. <laughs> tak skal du have, Daniel. Jeg kommer lige direkte fra Sverige, hvor, vi er, hvor jeg har været oppe og Oscar og Richard i deres øh, Free rice Rise turnering Kom hjem i går aftes og bare glæder mig til at snakke endnu mere på alt med dig. Velkommen til. Tak skal du have. Jamen, øh... Kipster, vores første punkt på dagens dagsorden, det er selvfølgelig den her draw, vi har til den her helt fantastiske 500-turnering, som vi kommer til at have i det her sprit nycenter oppe i Rocket Paddle i hvad, Randers. Hvad siger du lige til, til deltagerfeltet? Hvad siger du lige til en, en, liste af who's who af dansk ja. paddle, der kommer også ja, altså, på? nu er jeg jo nødig snakke dig for meget efter munden, men du havde jo godt sagt på forhånd, at du ville lave en turnering, der blev noget særligt, at den her 500-turnering, som Rocket Paddle skulle stå for, vil få nogle af de absolut største navne til at komme. Og det bliver man jo nødt til at indrømme, at det er selvfølgelig tilfældet. Og det er også derfor, vi selvfølgelig kommer til til turneringen. Du skal selv spille turneringen. Jeg havde jo håbet på at se dig sammen med ærgerivalen Reiko Ligic i den her 500-turnering. Du har dog trukket dig for at give wildcard til nogle andre sindssygt spændende spillere. Men vi har jo nogle af de absolut største hvad kan man sige, navne med i den her turnering. Første kamp kommer til at være Mark Møller og Emil. Domla, som er tilbage sammen mod Kirinan, Kirinan Luxmi og Pablo Verdugo Golado. hvad siger du til den her kamp her? Først og fremmest fantastisk spansk udtale, jeg godt hører du lige har været i Venezuela og arbejdet på tingene. Ja, der skal arbejdes endnu mere, vil jeg sige. Ja. Jeg, øh, altså, jeg synes, det er et interessant matchup. Jeg synes, at øh, Pablo og Kieran øh, har, det, har fået wildcard øh, på bekostning af Reiko og jeg. Og nu slog han dig jo også i sidste weekend, så det er måske fair nok, at du trækker dig. Øh. Ja, det har slet altså ikke noget med det at gøre. Det, <laughs> jeg ved det godt. Det har noget at gøre med, at... Øh, Kirrenen er lokal, og ja. vi vil gerne lave en paddelturnering for randers. Og vi vil gerne lave en paddelturnering for de lokale mennesker, som brænder for at spille paddle på, på den her øh, i den her HAL arena, vi ser i baggrunden. Og kirrenen, han er øh, han er Mister Randers. Han er en lokal, øh, stærk erhvervsdrivende i byen, som er en fantastisk paddlespiller og en fantastisk fyr, og spiller sammen med en der er semi-lokal i fra Aarhus, Pablo Colado. Et rigtig stærkt par der er helt klart niveaumæssigt hører hjemme i en 500, og så håber vi på, at, at kan være et, et, et Og så skal vi jo ikke... Altså, Reiko og jeg, vi spiller stadigvæk, vi spiller bare uh, 200-rækken i stedet for. Ja, præcis, og det havde jo ellers også... Altså, man kan sige, det havde været en, uh, en mulig finale med Kieran i den her 200-turnering mod jer, fordi han har jo vundet et hav af 200-turneringer og har gjort det rigtig, rigtig godt. Det har også flere tusind point på, på ranglisten, Kieran, så helt sikkert en spændere, der bliver spændende at følge. Det kommer til at være første gang, jeg ser ham i sådan 500-turnering. Det bliver spændende at se. Kan han følge med på det her øverste niveau? Det bliver selvfølgelig en en, en svær opgave for ham, men det bliver, det bliver fedt at se en af de her lokale helte, som helt sikkert kommer til at sørge for, at publikum kommer til at blive, blive ellevilde, så det er jo klart noget af det, som vi rigtig godt kan lide at se til sådan en turnering her. Så kan man sige, at de møder Mark og Emil, som jo er et par, vi har set, hvis topniveau er, er helt fantastisk. Deres præstationer sidste år i april måned omkring Wildcard Chase og DM var noget af det bedste, jeg har set i Dansk Paddle nogensinde men det er også et par, som ikke har været så aktive af flere forskellige årsager igennem en længere periode, og der er lidt tvivl om, hvor de er. Og et lille hint, ingen af dem er at finde på power ranking, som bliver offentliggjort senere. Oha. Uh -huh. øhm, og det er simpelthen forkert. For Kontroversielt? Ja, ja, men er det det? Det må jeg jo høre jeres holdning til senere, øh, om, om det er. Øhm, men, men faktum er, at øh, vi ved, at de kan, og vi ved, at de kan sammen, og vi ved, at de er et rigtig, rigtig samspillet par, der kender hinanden ind og ud deres perspektiv i turneringen, jamen, jeg, jeg, jeg tror, der er en god chance for, at de går i finalen i, i et superstarkt felt, men, men det er også sådan et, et wildcard, hvor vi ikke helt ved, hvor vi har dem henne øh, sportsligt og niveau mæssigt fordi de har været inaktive i lang periode. Spændende. Og så har vi den her næste kamp, apropos det her med, hvor vi ikke helt ved, hvor vi har spillere. Der har vi William Søby, som er sådan et nyt talent på scenen. Han, han snakkede sammen med Mads Elholm for en måneds tid siden. De snakker om at spille en turnering sammen, og det gør de simpelthen nu. Majstron spiller med William Søby. Han er en spiller, der minder lidt om Victor Fransen. Kommer fra tennisscenen, er en gammel tennisrival fra Victor Fransen. Har sindssygt meget talent, den her mand. Har vundet nogle turneringer sammen med blandt andet Nikolaj Lyng. Er en mand, der virkelig er på vej frem, at han træner sammen med Oscar Sepper til hverdag. Eller det vil sige, at Oscar Sepper underviser ham. Og så er han selvfølgelig sammen med, med Majstrøm, der kan få det bedste frem i stort set alle spillere. Han har båret dig til en tusind semifinale blandt andet. Så lad os se, hvad han kan gøre sammen med sammen med William Søby. Og det møder så til gengæld et fuldstændig forfærdeligt par for dem i første runde. Et af de mest brandvarme og nye par i dansk paddel. Selvfølgelig min Lille og Alex Lockland, som spiller sammen igen efter den her helt fantastiske tusindturnering. Mikkel, jeg ved, at du har en kæmpe fidus til Alex Lockland. Det har jeg i den grad. Jeg synes, han har virkelig steppet op de sidste 3-4 måneder, efter jeg ligesom er begyndt at komme ind i det, og jeg har set ham flere gange. Jeg synes, det er, Jeg har efterspurgt meget, når jeg så ham, så tænker jeg tit sådan, tag det der ansvar, der er, du venstre side spilleren, tag ansvaret, så i Tostrup, spil højre side, på siden af Oscar, hvor jeg, hvor jeg, faktisk tænkte, det passer måske meget godt til ham, så, så slipper han for at, og, og ligesom at være den der helt store øh, chef på banen, ikke? men i de sidste i, i Kolding, da vi var der, hvor han spillede med Lilleøre, synes bare, at han tog så meget ansvar, både som, både som den voksne, mentalt i det, i, i parret, men også på banen som spiller, altså virkelig kom ind og, og afgjorde pointene, når de skulle gøres, og ikke bare... Jeg ved ikke, om han har måske taget lidt skade Og, jeg, ved, ikke, om jeg kan sige taget skade, <laughs> men at han har spillet meget med Tore, for eksempel, som er venstrehåndet, og så er det lidt en anden dynamik, når, når, når han kan komme ind over midten med sin venstrehånd og spille, og så er det, så er du, det er ikke lige så vigtigt, at du ligesom tager den styring der, fordi I to, der har forhånden over midten. Øh, ja. Og, og apropos det her ansvar, altså den måde, som han afgør kampen mod Nils og Esben, altså hvor han smider en bold ud af døren, og bagefter stiller sig op som Conor McGregor, med, med armene ud og ligesom at, klapsalmerne komme til sig. Det må man altså sige er noget ansvar. Det er, det er derfor, han bliver kaldt for Big Man, og jeg synes, han spillede meget, meget, meget stort i Kolding, og jeg synes faktisk i det hele taget, har man lille øre. Hvorfor har de ikke spillet sammen noget før? Det er et virkelig, virkelig spændende par, og jeg glæder mig til, senere i, i programmet skal vi også snakke om, hvad kan man sige, hvem der kommer til at gøre det rigtig godt senere hen som, som par, det er et af dem, som jeg godt kunne forestille mig, kunne løbe med en eller flere titler i år, hvis de virkelig kan få det til at fungere. Altså, jeg synes jo, det er interessant. Lilleør har jo øh, i løbet af hele sidste sæson bumlet rundt med nogle spanske marker og nogle forskellige ting og sager, og, og, og de her egentlig store profiler, han har fået øh, hævet ind til, til DPF 1000-turneringer. Det har ikke rigtig fungeret for ham. Det har faktisk været bedst, når han har spillet med Pablo, for at det ikke skal være løgn. Øhm, nu har han fået en marker, som øh, tager sådan lidt sådan en i det her forhold her, som går ind og tager noget mere ansvar, og som er mere spilstyrende. Øhm, det er den ene del af det, men også i sådan i deres personlighed og deres karakter på banen, der synes jeg, at, at de havde en, en rigtig, rigtig fed energi, og det er noget af det, jeg glæder mig allermest til ved den her DB500 Randers, det er at se, om, om det markerskab, det, det kan stå i distancen. Ja, det bliver spændende ligesom 2.0, nu havde de den her første turnering, der er ikke noget pres på dem overhovedet, de gør det over al forventning, får nogle fantastiske resultater, men kan de blive ved med at føre det her momentum videre, for det er klart, at de skal udvikle sig sammen, de skal blive endnu bedre, hvis de vil slå de allerbedste. Og nu er de jo favoritter. Ja. Altså Søby og Elholm, vil du ikke vurdere at Lockland og lille er favoritter her? Store jo, favoritter. Store favoritter både i kampen og måske også næsten tæt på at være favoritter til at vinde turneringen. Ja. Ja, absolut. Det er ja. i hvert fald en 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 en, en dark horse. Men Apropos det her med, og hvem der er favoritter, så har jeg jo en dark horse, som kommer som den næste kamp her. Vi har altså et legendarisk par, der er tilbage. Mads Laudrup, han er tilbage fra sin knæskade. Han har trænet hele ugen ude i, ude i Club Kløver, og han spiller altså sammen med Martin Monrad, den her snu Silver Fox, som er en af de mest undervurderede spillere i dansk padel, hvis du spørger mig. Han har vundet så mange vigtige kampe, og nu er de altså tilbage her. De skal til gengæld møde... Remi Hingsen og Romalde, Sofus Indrum, og Sebastian Søberg, som er en spiller, du kender mere op fra det lokale randersmiljø. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad det er for en kamp, vi har i vente her? Eh, altså på mange måder. Altså, hver kamp indtil videre, vi har haft, er jo nogle legendarisk opgave. Her er endnu et legendarisk matchup med Sofus Indrum, som vi alle sammen ved, The Magician, som, er, som har det her høje, høje topniveau. Han har fundet ind, han øh, mødte lidt tilfældigt til Sebastian Søberg i Spanien på træningslejr her i off -season. Og, øh, og de blev sgu gode venner og, øh, og fandt ud af, at de skulle prøve at spille den her turnering sammen med Randers. Så, så det er et, et enormt interessant matchup. Sebastian Søberg er øh, ham og Kiran, en af de to bedste spillere i Randers. Øh, og en spiller, som har gjort det rigtig godt på 200 i Jylland her på det sidste. Og er klar til at få øh, sin tur. Øh, faktisk det her, den her kamp, vi har i baggrunden nu, det er jo faktisk fra Grand Opening i Randers, hvor at Sebastian og Kiran mødte Elholm og Lokland, og tabte med 0-0 ja. i en kamp. Altså Bas Søberg, han er helt sikkert interesseret i at vaske den her plet væk fra, fra den her centerkort her. Og jeg synes faktisk sportsligt, han var på træningslejr i, i Spanien som som sagt i, i tre uger og øh har virkelig, virkelig, virkelig forbedret sig. Jeg glæder mig rigtig meget til at se den her lokale Randers-dreng i det her super stærke felt i, i Rocket Paddle. Se, hvordan han kan stå op med en marker fra absolut øverste hylde i Sofocenrum. Og nu snakker du om den her store scene, den her center i Rocket Paddle Randers. Du nævnte noget med omkring 5 700 mennesker, der var igennem centeret den her grand opening i Randers. Nej, i Viborg. I Viborg, undskyld, okay. Men der var også mange i Randers, men ja. det er tre, det er fire måneder siden. Hvor mange skal vi forvente, at kommer ud i, i hallen? Jeg tror, der kommer mange, og et af emnerne, vi skal snakke om også senere, det er jo tilskuerkultur og kultur, og hvordan man egentlig går til paddel. Jeg har en fornemmelse af, at byen den summer af interesse for det her, blandt andet på grund af de lokale helte, men også fordi, at feltet er så vanvittigt stærkt, både herrer og damer. Så jeg har en fornemmelse af, at der kommer rigtig mange mennesker, og jeg kan godt love, at der er blevet forberedt til, at der kan komme mange mennesker, der er lavet en masse tiltag omkring... Øhm spisning og tilskuerpladser og slukke lys til finalerne på alle baner undtagen her og finalen samtidig så der kommer en masse øh, lige og en masse underholdning og øh, og så selvfølgelig jeg to ved øh, kommentatorpulten også så, øh, så det er ja, dejligt at være tilbage sammen ja, med, med Mihan. Jeg glæder mig så meget. Ja. Og så har vi selvfølgelig den sidste kamp her, en kamp, som jeg personligt glæder mig helt sindssygt meget til. Altså vi har Carlos Zamora, den Mexican, en mand, som har spillet en turnering med stort set samtlige mennesker i det her land. Jeg har spillet en turnering med ham, du har spillet en turnering med ham, altså alle tror jeg har spillet en turnering med Carlos. Han har gjort sig gældende i paddel i rigtig lang tid, en super, super dygtig spiller, og han spiller altså sammen med Lasse Skram, den her up-and-coming spiller, Tor de Scholz' normale marker, og de har altså en monstersvær svær opgave. De møder altså tårnet over i Milokles. Efter din mening, det største talent, vi har i dansk padel i øjeblikket, sammen med en mand, der godt kunne være meget højt på power ranking i øjeblikket, uden at sige for meget. Rikard manchong øh, har vundet den her DPF 2000-finale sidste år, har også vundet årets første DPF 1000. Øh, fuldstændig brændhammerne varm, kommer direkte fra at have spillet øh, Fib Rice over i Sverige. Øh, hvad skal vi forvente af den her kamp, Mian? Vi skal forvente, at... Carlos og Lasse, de kommer til at være i store problemer fra start af. Jeg siger ikke, det, det bliver ikke ligesom Søbær til Grand Opening med 0 0, <laughs> men jeg tror, de får store problemer, hvis Oscar, øh, hvis Ockels og Richard, de, de ligesom er der fra start af. Så, vi så dem i Brøndby, vinde det blev 500 tidligere på året, årets første, hvor de også bare, de var, lidt, de var faktisk lidt i problemer i semifinalen mod øh, OJ og Paddelkongen, men, men de er bare for gode til typer som Lasse og Carlos, som spiller lidt mere traditionelt måske, og der tror jeg bare, at, at hvis, det, hvis, det, bliver sådan noget traditionelt mod traditionelt tit, så, så tror jeg, at Ockels og Rikard, de bare alt for ja. Men hvem, hvem du, hvem, hvem, tror du skal spille i venstre med de to? Samoa og Jeg tror, Skram. at øh, Samoa spiller venstre, og, øh, Skram spiller højre. Skram er jo okay. rykket tilbage. Han var jo lige over at med en periode ja. som venstre side spiller men er gået tilbage i højre nu. Og øh, det tror jeg passer Carlos rigtig godt. Jeg synes jo personligt, at Carlos er bedre i højre end i venstre, og mere egnet til den side, men han vil helst spille venstre. Øh, og, øh, og det er helt sikkert sådan, de kommer til at stille til start øhm, Og så må jeg bare sige, for at knytte en kommentar til den her øh, Ogles øh, Rikard øh, er jo på en heater Han har jo været brændt i, ja, i tre måneder altså, Det er virkelig en, en, en sympatisk og ydmyg Spanier Som har fundet sin plads øh, på spillerdelen Han kom jo egentlig til Danmark for at være træner mm. Og har bare fundet sig en plads som, som spiller nu Og det er meget interessant at se, hvor, hvor højt et niveau han egentlig har performet på igennem den, den sidste periode. Nu så du dem i, ja. i Jødeborg. Hvad, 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 hvordan oplevede du Rikards performance derop? Jeg synes, han var... Altså, han er bare så god. Altså, jeg startede med Oscar på vej i bilen også, og så jeg bare sagde til ham sådan, hvor er det bare fedt, din marker, han er blevet, han er blevet så god igen. Altså, i den tid, jeg ligesom har dækket det og sådan noget der, der var det der var meget sådan, jeg hørte på jer to snakke om, hvor gode de var i sommer. Mm. Og da jeg så begynder at dække det, og virkelig ser kampen intensivt, så ser jeg bare sådan, okay altså, hvad er det Oscar og Richard, de lige kan, der gør, at I, I to I sidder og snakker om dem hver gang, som værende så fantastiske, og nu, nu så jeg det bare, nu så vi det i Kolding, og nu så jeg det her i Jytteborg igen, med mine egne øjne, altså det er bare, Hans, Richard spillede, de spillede bare begge to rigtig godt, de har virkelig fundet melodien igen, Ja, og det vigtige for dem er jo selvfølgelig at have den her energi, og det der skete, det var, at Oscar Sepper fik den her skade ned på helen, der gjorde, at han ikke rigtig kunne træne, og Richard havde nogle personlige problemer i familien, noget, noget sygdom, som gjorde, at han simpelthen han fik ikke trænet, som han også selv indrømmede, og han havde slet ikke den her energi på banen. Lige så snart han, han, tabte en eller to bolde, så røg hovedet ned, og Oscar blev smittet af det. De endte med at være sådan en rigtig, hvad man vil kalde, toxic kombination, som endte med at være et super dårligt markerskab, fordi det var jo det par, som Kipster og jeg sagde i foråret, at det kunne være de nye konger af dansk paddel. De slog Nils og Esben. De var også i finalen mod Nils og Esben. Det så rigtig, rigtig fornuftigt ud, og det virker altså som om, at de har genfundet melodien. Og i det hele taget, det er også noget, det, vi skal snakke om senere. Hvem kommer til at være nummer et på ranglisten, en året slut? Jeg kunne godt forestille mig, kunne være en af dem, fordi han har det altså med at vinde de her 5 turneringer og han har det også med enten at vinde eller komme i finalen de her 1000 turneringer Brand hammerne varm, Richard Manchong, professoren. Og, og apropos energien der, så i går, eller i, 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 i borg, hvor, hvor de så spiller mod et fremragende spansk par i uh, f, uh, finale finalekvalifikationen, og de, de spiller helt lige først set, de faktisk break op i lang tid, men spiller bliver så breaket og ender så faktisk med at tabe ni partier i træk, taber andet set 6-0, hvor der Altså, de de kollapser rimelig meget i andet sæt der. Det, er sådan, mm. det går meget hurtigt. Det tager 15 minutter eller sådan noget. hvor første sæt, de, de kunne virkelig spille med med de to glimrende spaniere. Og der kunne man allerede, allerede inden vi var ude af hallen, så kunne jeg mærke en reel... De, der var ikke nogen hard feelings over, at måske Oscar, han havde lidt dårligere attitude i et andet sæt der. Der var ikke nogen hard feelings. De var tilbage, og vi kørte hjem i 3,5 timer bagefter. Og der var kun gode ting. Altså, man, men selvfølgelig siger, at man kan mærke, om folk de har du ved, en lidt indebrændthed i sig over det, der lige er sket, men de var, jo meget afklaret begge to omkring, at det gør vi bare bedre. Sådan jeg så jo den kamp også, og, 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 når jeg skal, sådan skal tænke over det, så først og fremmest er jeg rigtig glad for, at, du, at, at de har haft en god energi og dynamik efterfølgende uden for banen. Det er meget afgørende for de to, fordi de er to søde, rare unge mennesker, og den her lidt toxic, toxicity, som de oplevede i en periode, den er jeg rigtig glad for, ikke blev en del af, af den der, det jeg egentlig oplevet som en, et sammenbrud. Jeg oplever det lidt, det, jeg sad og så, så kampen også, som juniorhjerne for begge to. Ja. Men øh, at break op i 5-4, bliver breaket til 5-5, og, og så, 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 kollapser det hele. Så falder de simpelthen sammen mentalt, og jeg synes, at der er en, jeg håber, der fra for, dem begge to, der er en stor læring i den performance. Jeg tager ikke noget væk fra spanerne, de spillede virkelig godt. Altså, det, var, det, var, det var et klassepart, mødt men de de kvitter mentalt og det er faktisk lidt det var faktisk lidt skuffet at Ja, yeah. jeg vil rigtig gerne spørge ind til her Kipster, hvor meget betyder det at have en coach med i den her situation, fordi Oscar og Rikard havde ikke en coach med. De har ikke Mark Møller med på det her tidspunkt. Karl øh, er ikke med. Carla spillede selv tror jeg på det yes, tidspunkt. Det. Øh, hvad, hvad tror du det kunne have gjort at have en coach der kunne komme ind og i rette det der på det tidspunkt? Afgjort, altså det ville have været en stor forskel at have en der kunne komme ud og sætte sig og tale tingene igennem, men jeg har også set Oscar og Rikard have sammensmeltninger, hvor der har siddet en coach. Så nogle gange, så der oplever jeg specielt Oscar, han, han er så ivrig efter at gøre det godt, at det nogle gange det løber af med ham, og han kan ikke, han kan ikke styre og kontrollere sine følelser. Og jeg, for mig er det det helt store udviklingspunkt for ham i denne her sæson. Det bliver at, at finde et bundniveau, og en evne til at ture finde sin, sin den bedste udgave af sig selv frem. Og når han falder i niveau øh, og bliver presset, som man gjorde i Göteborg, og han ikke falder... Ned til 60%, hmm. men han måske falder til 95%. Og det er også helt store øh, ting for, for, for mig at holde øje med den her sæson. Ja, at han måske kan stoppe det efter to partier i stedet for at ende med at blive et helt sæt. Vi så det faktisk også i Kolding i finalen, hvor at han spiller et fuldstændig forfærdeligt første sæt. Til gengæld, hans ros, så går han simpelthen ud af halen, han trækker noget frisk luft og kommer ind og spiller noget af det bedste, jeg har set om spille i, i det her andet sæt. Og de vinder altså også kampen efter et sindssygt tæt tredje sæt i det hele taget, hvor ja. begge par har spillet sig varme for alvor. Men det er klart, det er et udviklingspunkt, det er den her mentale styrke, øh, og det er også noget, det vi måske skal kigge på. Senere hvem der er stærkest mentalt. Og hvem, hvem, hvem vinder turneringen? Øh... Altså, der er mange sindssygt ved bare. <laughs> ja. Det er jo en helt uh, absurd stærk, med nogle konstellationer, nogle nye konstellationer. Monta Laudrup er tilbage. Ja. Uh, Søby Elholm med en ny konstellation. Der er en masse uh, uh, Richard Ockels, som ikke uh, uh, spiller sammen normalt. Hvem vinder den her paddelsurnering her? Jeg synes faktisk, at... Jeg synes nok, at Ockels og Richard de har den nemmeste draw. Det er nok den, jeg helst vil have Øhm, jeg, jeg, har bare lyst til at sige Mark og Emil. Det jeg har lyst til at sige Mark og Emil, fordi jeg tror, det har været rigtig godt for Mark. Nu så vi ham. Vi kommenterede ham begge to i Tostrup i Kolding, 27. og 29. december, hvor man kunne se en måske ikke en helt 100% fit, og det er en ting, jeg kommer tilbage til, det der med, om, mm -hmm. om, folk, der er fit eller ej. Men det der med, at han har taget to, to måneders pause og virkelig resettet, og sådan, jeg tror, det bliver rigtig godt til ham. Jeg tror, han kommer sulten tilbage. Så Dom eller i Racket Club, sammen med Lilleøre øh, i starten af februar. Jeg synes, han så god. Altså, de vandt ikke finalen mod uh, Alex og Sebas, men jeg, jeg kunne godt, godt lide være så. Jeg synes, Marks kurve har været opadgående på det sidste. Det synes jeg er klart, vi har set. Vi så ham i skjern, hvor han spiller et fantastisk første sæt mod uh, Søgaard og Ogles, men falder fuldstændig i niveau på grund af hans form. Jeg synes også, vi så ham spille rigtig godt i Kolding i den her Christmas-tour hvor han igen også falder i niveau. Vi så ham også i den her DPF 1000 i Kolding sidste år, hvor jeg også synes, at han spiller rigtig godt i starten af kampen mod Nils Men der har været det her fysiske, der har manglet, fordi Marks spillestil er, at han skal slide modstanderne op. Så hvis det er Mark, der bliver slidt op, så kommer han i kæmpe problemer. Men jeg ved altså også, at han har trænet hårdt på det sidste. Det virker som om knæet har det godt. Det er et spændende bud, men jeg bliver nødt til at tilslutte mig at sige, jeg tror altså, at Emil Ockels og Rika Manchong, jeg tror, Rika Manchong makes it three in a row. Jeg tror ikke, han har tænkt sig at lade den her turnering gå forbi. Jeg tror, de kommer til at vinde turneringen. Kipster, hvem, hvem tror du? Nu skal jeg næsten finde øh, et, et par, der ikke er og Lockland. Ja. Øhm, det er i hvert fald det par, som der er mest tvivl omkring. Altså man kan sige, der er også noget tvivl om Mark og Emil. Jeg vil lige udfordre din pointe om, at Marks form kunne opgående. Det oplever jeg slet ikke. Jeg vil sige, at øh, du har ret i, i din analyse i forhold til det fysiske, at Emil og ham der deres spilstil de er at kunne slide folk ned. Emil er en pragteksemplar fysisk. Det er Mark. Jeg ved, at han har arbejdet meget på fysikken for at, at, få det med. Men du nævner så, efterfølgende tre eksempler, hvor han har spillet rigtig godt, men er faldet. Og spillet mm. rigtig godt, men er faldet. Det er nogle måneder siden nu. Nu som sagt, vi har jo ikke, det se, har jo ikke set ham spille lige i fire måneder. men jeg ser ham hver eneste dag i Racket Club træne, og det, jeg hører fra de andre spillere, det er, at øh, er opadgående. Så det er det, jeg baserer det på, men det er klart, det er selvfølgelig noget helt andet at vise det til en turnering. Og der er vi fuldstændig enige om, der mangler resultaterne. Ja. Øhm, men, men det bliver spændende at se altså, jeg, øh, jeg har jo lyst til at sige Lockland og Lilleløv Men jeg tror ikke de vinder Jeg tror at det bliver øh, Rikard og, øh, og Ogles der vinder øh, Det gør jeg fordi at øh, Rikard er on fire Og har vist det gennem en længere periode Og det gør jeg fordi at Jeg mener at Ockels, Hvis han har en spiller som Rikard Der sætter ham op Rikards defensiv og hans måde At være komfortabel på bagglasset med, Kombineret med en Ockels, Der kommer frem og fylder Helt vildt meget mm. øh, frem i banen Og kan afgøre boldene og banerne er, jeg spiller relativt hurtigt, så øh, og der er godt nok out of court på to baner. Øhm, det, men men Ockelses kicksmash og Ockelses evne til at fylde, tror jeg kommer til at være udsatsgivende, Så, så jeg har øh, Ockels og Rikard. Og det er også noget af det, vi så øh, i Toster blandt andet, hvor Rikard spillede sammen med Paul, som kom ind og fyldte rigtig meget i midten. Paul havde en fantastisk forrunsvold det, gjorde at man blev nødt til at ikke spille i Rikards baghåndsvolley, hvilket er hans svageste slag, men at spille i hans forhåndsvolley, for Paul ikke skulle få den, og forhåndsvolleyen er Rikards bedste slag, og det er igen lidt den samme dynamik, som kommer til at komme i spil her med Emil Oggels så jeg er meget enig, jeg synes, det er et par, som er meget, meget spændende sammen, og jeg tror, de har en, en god chance for at vinde turneringen. Men jeg må også stadigvæk sige, Lille og Lockland, det er så et par, som kan brænde banen af. Vi så det, slå, så dem slå. Og Esben, de var tæt på at slå Rikard og Oscar, de har vist, de kan slå de absolut bedste, og marker Emil, de har vundet Wildcard Chase, de har også slået alle de bedste. Det bliver rigtig spændende at se, hvad med de tre par, der sandsynligvis kommer til at løbe med den. Det må næsten være de tre som er favoritter. Har vi så der selvfølgelig um, Martin Monrad og Mads Laudrup, dem skal vi lige afskrive. Jeg tror ikke på at de vinder, men men de kan slå alle. Ja. Jeg tror ikke på at de vinder. jeg har svært ved at se dem vinde tre kampe med høj kvalitet i træk. men det er et rigtig ubehageligt par at møde for alle, og jeg glæder mig rigtig meget til at se de to sammen igen. en slags Batman og Robin, men et, et, et legendarisk par i dansk Paddle, som virkelig har har vist, at de kan gøre sig på øh, mod, mod rigtig, rigtig mange gode par. Men jeg, jeg føler lidt, at der mangler det sidste topniveau til at kunne vinde tre kampe i træk på det niveau, det kræves for at vinde den her turnering. Nå, og vi skal selvfølgelig også kigge på damernes øh, 500-turnering, som kører sideløbende med herrenes. Og der har vi jo fået nogle super, super stærke par med. Blandt andet har vi øh, Carla Rodriguez Sanchez og hendes makker Linnea Bjørk, som kommer fra Sverige. En af de bedste spillere fra Sverige, som ligger nederst i drawen. Derudover så har vi jo selvfølgelig... Øh, de danske favoritter, Julia Isabella Vise eh, og Simone Alipiva. Det her eh, nye store talentpar, der satte sig rigtig meget på paddel. I øjeblikket de ligger øverst i drawen. Øhm, derudover har vi selvfølgelig Liv Delorange Skjold. Den her tidligere landsholdsspiller har været med i toppen i rigtig, rigtig lang tid. Og så har vi også Sille Tranberg, som er det her nye lysende talent, som også i øjeblikket rykker sig helt sindssygt meget. og så har vi selvfølgelig også Signe van Ingenbro og Johan Axelsen, som også ligger nederst. De har en svær første kamp imod Carlo Rodriguez og Linnea Bjørk. Og Kip, du snakkede lidt om, at det bliver sandsynligvis i semifinalerne, vi kommer til at se nogle rigtig spændende kamp. Hvad, kommer vi til at, hvad skal vi forvente der? Først og fremmest vil jeg sige, at jeg synes, det er helt vildt fedt, at turneringen er blevet så stærk, som den er, til det er... Svært at forestille mig en 500-turnering hos damerne kommer til at få et, et stærkere niveau i år. Øhm, jeg glæder mig meget til at se semifinalerne. Det er to interessante matchups. Jeg synes, at øhm, Julia og Simone er jo inde på en interessant rejse. Det er nogle af dem, vi, vi følger allermest. De spiller De spiller rigtig meget, og de er meget flittige. De møder øhm, Liv og, og Sille. For mig er Sille den spiller, der har udviklet sig mest over de sidste seks måneder. En spiller, som er gået fra at være en up en coming talent med, med et godt bar, en god tennisbaggrund til en spiller, som nu øh, er reelt landsholdsaktuel, og, øh, og, og på et eller andet tidspunkt, så skal hun til at begynde at kunne presse Julia og Simone, hun skal begynde at tage det der næste skridt der, slå hende i en, øh, en finale ude i klubber på et tidspunkt, øh, og jeg glæder mig rigtig meget til at se, øh, hvordan øh, hun står op i det pres her, og også at spille på den store scene øh, på Court med, med masser af tilskuere sammen med Liv. Øh, så det, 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 den ser jeg meget frem til. Så er der vi jo selvfølgelig øh, et meget spændende bekendtskab i Linnea Bjørk, øh, nummer tre i Sverige, en øh, fremragende spiller for mig, den bedste spiller i turneringen. Øhm, det vil jeg, vil jeg våge på at påstå, at det godt kunne være tilfældet. Bedre øhm, end Karla? Ja, det det det. Jeg tror de, de, de er tæt, men men ja, jeg vurderer. Jeg tror hvad baseret på. Jeg har ikke set hende spille så meget, men baseret på hendes resultater og det der hun, hun ligger nummer tre i Sverige, så tror jeg, jeg vurderer hun er lidt bedre end Karla. Men men et rigtig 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 spændende og et stærkt par. Um, som skal møde nogen, som vi jo så spille ude i, uh, i kløver, uh, Jokumsen og uh, Marie-Louise Frølik. To fantastiske tenniskvinder. Altså, yes. det, det er virkelig tydeligt at se, at der, bliver, der kommer en helt andet uh, game til, hvor at Carla og Linnea er meget paddelskolet og meget korrekte. Så kommer de her to uh, um, skal vi sige, uh, modne kvinder, <laughs> um, kommer med et... Altså, den måde med det hun rammer bolden, hendes, hendes træftet, at det lyder bare fantastisk. Uh, begge to er vist 11 dobbelt, det danske mestre i tennis på tværs af single, double og, og mix. Altså to fantastiske high pedigree kvinder, som uh, nu er, er transitioneret over i paddlesporten. Og jeg glæder mig helt vildt til at se, de kommer til at tabe til Carla Linnea. Det, ja. de. <laughs> det gør de. Det gør de. Men jeg glæder mig faktisk til at se to, som bare går ud og og slå sig. Det er bare to, der bare, to kriger, der bare er klar, og ikke kommer med nogen overdreven respekt for Karl og Linnea. Jeg glæder mig faktisk helt. Det er måske den kamp, jeg glæder mig allermest til at se den potentielle semifinal, vi har der. Jeg, jeg er helt med dig der. Jeg, jeg glæder mig også vildt meget til at se det. Altså, jeg, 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 er enig med dig. De kommer ikke til at vinde over Karl og Linnea, men jeg glæder mig bare til at se, kan de gøre ondt på dem? Mm. Kan, de, altså, kan de vinde på ingen? Kan de Hvordan kan de, for eksempel i volleydueller, eller sådan noget, måske har de en fordel der, eller sådan noget, men Jeg tror, jeg bestemt, de har faktisk, for at være helt ærlig. Jeg tror til gengæld, at Linnea og Carla kommer til at spille rigtig, rigtig klogt, fordi de er meget skolede, og jeg synes, det er det, der karakteriserer Carla. Mange gange kan man måske godt tænke, når man ser hende spil, okay, så er hun alligevel ikke bedre, men hun vinder altså de her store turneringer, hun har vundet en SPT, alle de gode spillere fra Sverige vil gerne spille sammen med hende, hun spiller super, super klogt, hun forstår paddle på en anden måde, end mange af os andre gør, og det er altså en kæmpe, kæmpe styrke, fordi det er jo det her med, at paddle handler ikke kun om, at man skal lave de fede slag. Det handler altså om at spille sin marker rigtig godt op, specielt når du står i den her højre side, som du ikke gør. Så det bliver spændende at se, hvordan kommer den her dynamik til at være. Kan tennispigerne drille dem en lille smule og frustrere de her, hvad kan man sige, som er skolede i det her spil? Hun er pissegod, Carla. Måden, øh, jeg har selv trænet med hende nogle gange. Måden, hun rammer bolden på, det er så rent hele tiden. Det er så teknisk pænt. Hendes bevægelse er elegant. Carla er en fantastisk paddelspiller, uden tvivl. Øhm, og ligger nummer på den danske rangliste lige nu. Meget velfortjent, synes jeg jeg tror helt sikkert på, at tenniskvinderne, lad os kalde dem det, Mette og Marie-Louise, kan gøre ondt på dem, for de kommer med en power og et tryk, som de ikke er vant til. Altså, de slår bare hårdt til bolden. så det bliver, altså, det, bliver, det bliver en vild spændende dynamik at følge den kamp der. Det bliver Også. rigtig fedt. Ja. Altså, anden Carla vil jeg bare lige sige, at hun, hun er jo, hun har vundet to SPT's i de sidste, sidste halve år. Hun var i finalen i SPT's finals. Og det er endda med en, altså, jeg, jeg, for mig er hendes makker, hun spillede med der, Bahadur Sulemani mm. er ikke en top 5-spiller i Sverige. Det er det ikke for mig, man i hvert er top 10-spiller nok. Ja. ja. Og øh, nu, nu spiller hun i en turnering med Amanda Giroud, som nok er altså, kvindernes svar på øh, Danny Wien, og alt det der. Ja. Altså den, den, for mig er den klart bedste spiller i Sverige. Edy. Synes jeg i hvert ja. fald. Øhm, og øh, nu spiller hun som Alinea, som også bare er en top-spiller i Sverige. Altså hun, hun, kan, hun kan næsten pick juice, med hvem hun spiller med i Skandinavien. Hun er så god. Ja. Enig, meget enig, og det er præcis det, som jeg også gerne vil ind på, fordi jeg tror, at man godt kan komme til at undervurdere, når man tager en spil, fordi hun har ikke en vild power, hun har ikke vildt hurtigt eller noget som helst, men hun er en klog spiller. Og hvis vi skal prøve at sætte scenen for finalen med al sandsynlighed, tænker jeg, at det kommer til at blive Carla og Linnea, som kommer til at møde Julius Simone. En finale, jeg glæder mig sindssygt meget til at se, fordi vi har det her unge danske talentpar imod de her internationale stjerner, skal vi kalde dem. I hvert fald stjerner i Norden, ja. Æm, Kipster, hvad har du af forventninger til den kamp? Jeg ved, du kender Julia Simone rigtig, rigtig godt. Har også hjulpet dem med både taktiske tips og kører dem rundt i landet, og de skal lave noget bootcamp op i Randers også. Har de, i Viborg, undskyld, har de en chance imod det her skandinaviske par? Først og fremmest vil jeg lige sætte scenen. Vi har to centerkorts i Rocket Ball Randers. Herre- og damefinalen bliver spillet samtidig. Vi kommer til at slukke alt lyset i hele hallen kl. 16, så kommer der til at være intro med spillerne, og så kommer det til at være fuld fokus på de to. Happy hour i baren, drikkevarer på halvpris, og så er det ellers bare, at alle tilskuere og alle andre aktører, der er i halen, kommer til at sidde og følge med i de her to kampe side by side. Jeg glæder mig helt vildt til at se, hvordan det tager sig ud med en herre og en damefinale på fantastisk niveau, der spiller samtidig, og alt andet ligesom er sat af til det. Det er kl. 16 på lørdag den 2. marts i Rocketball Runners. Så jeg får næsten kuldgysninger af kipster. Det bliver, det bliver vildt. Du også en god historie. Du var også god at sætte den scene der. Det, det være, jeg jo. synes jo, det her med at slukke lyset, det gør helt sindssygt meget. Jeg synes, det var noget, det Parkhus lykkedes rigtig godt med til det her DM. Det her med at få sat den her scene, det er noget, det jeg har efterlyst til nogle af de her DPF 1000. Jeg ved godt, at centrene skal tjene penge, og det er en business, men jeg synes, det er så vigtigt. Sørg nu for, når vi har de her største turneringer i landet, få slukket det her lys, få skabt den her scene, træk folk over til den her bane, ligesom give spillerne og turneringen den respekt, den fortjener, og sørg for, at det er det eneste, der sker. For mig er det vigtigt, at de her turneringer, altså i Randers, der er det her årets største turnering, for mig er det vigtigt, at, at øhm, man sætter det op på en pedestal. At det ikke bare bliver rugbrødsarbejde, samlebåndsarbejde, vi skal bare have så mange kampe afviklet som muligt, og så i øvrigt bare, øh, ja, i, i Rocket Paddle er vi fuldt bevidste om, at det gør, at vi tjener færre penge på turneringen, øh, måske break even på turneringen, øh, og det er endda takket være nogle gode samarbejdspartnere, vi har fået på det. Så, så det, det er et afgørende parameter for mig, at vi sætter spillet og eventoplevelsen op på en pedestal. Og det kan jeg godt love til alle, der kommer ud den 2. marts kl. 16 og ser de finale. godt love for, at I får en, en tilskueroplevelse ud af det så vanlig. Og for at svare på det oprindelige spørgsmål, jeg tror, at Carla og Linnea vinder. Øhm, Julia og Simone er på en rejse, en udviklingsrejse, øhm, hvor de er i gang med at etablere sig som værende. Det danske par, vi ligesom kan følge på Fip turneringer og følge internationaler, de, de satte sig stenhårdt i år. Den rejse er, er i gang. Simone har et kæmpe loft. Hun har en power og et gå på mod og en selvtillid, som øhm, ingen andre danske piger har, oplever jeg. Måske en min Skov yeah. er bare øh, 37 år, og derfor er perspektivet for, hvor langt hun kan nå, den er, det, er bare, øh, det er bare ikke rigtig højere end, end som så. Simone har ikke det der naturlige loft. Jeg tror ikke, hun er der endnu, til at hun kan slå et nordisk stjernepar, som Karl og Linnea. Jeg tror ikke, hun er der nu, Simone. Øhm, og det er hende, der skal være x-faktoren øh, og være med til at trække det der par op. Og jeg tror, der går et halvt år, øh, inden at de øh, er konkurrencelygtige. Men det bliver spændende at se, hvor tæt er de på, og kan de vinde et sæt, og kan de begynde at, at, få tingene til at blive, øh, blive spændende? Det kan... Jo, altså jeg er jo sådan set enig med dig langt den her vejen, men ja, jeg er også enig med, at der er lidt, der er lidt vej nu. Altså sidst, det er ikke andet end en måned siden, jeg var i Sverige, hvor Julia og Simone også mødt lige Bjørk med hendes mens Vandemarker ailer Beram ja. hvor de altså taber 6-3, 6-0 ja. og ikke rigtig føler jeg er med i kampen sådan helt vildt på noget tidspunkt. Det var ikke det ni games at trække lidt eller Rikard ja, og Oscar. Ja, men det var slet ikke det samme kollaps synes jeg. Jeg synes ikke der var det der det kollaps som jeg så for Rikard og Oscar. Det var mere bare sådan de mødte bare nogen der også. Var bedre. Var bedre. Mm. Ja. De var og, rigtig, og så god er Linnea, og så god af Karlas. Ja. At jeg ikke tror. Altså jeg tror at den bliver 6-4, 6-2. Jeg, jeg tror simpelthen, at... Det, jeg ved ikke, Julia, hun er x-faktoren. Det må være... Altså, hun kommer til at få så svært ved at gå ind på Carla, tror jeg. Selvom de spiller meget mod hinanden, så... Carla, hun er lidt ligesom sin træner Mark. Hun dræber dem langsomt. Mm. Altså, det er ikke, det er ikke nogen... Uh, det, er ikke nogen det, er ikke, noget festfærkeri altid af, de fede slag, men det er bare en... Stille og roligt. Der er, en, der er tror, en elegance i det for mig med Carla, i den måde, hun spiller på. Og for lige at gøre Julia færdig, så vil jeg sige, at Julia er den spiller, der har på banen, som har størst forskel på top- og bundniveau. Julia er den, der kan falde mest, men hun er også den, når hun kommer ind i zonen, og som begynder at få noget selvtillid. Jeg synes faktisk, at i finalen i Kolding, synes hun spiller en rigtig, rigtig god finale, selvom de taber mm -hmm. finalen hende. Så jeg synes egentlig, at Julius, hvis hun kan finde det topniveau frem, og, og hende og Simone de kan få, få fundet et rigtigt spændingsniveau, så tror jeg på, at, at vi kan få en rigtig, rigtig, rigtig fed finale. Og jeg tror ja. egentlig, det passer ret godt til Julia at være underdog i sådan en kamp her. Jeg tror ja. godt, hun kan lide det her, mindre. Hun, der er ikke noget pres på hende. Hun ved godt, hun møder to spillere, som hun sandsynligvis skal tabe til. Det, der så kommer til at være Julias problem, det er det her med, hvis Simone og hende går ud og vinder det her første sæt, og pludselig så kommer presset tilbage, så, så bliver det spændende at se, hvordan hun kan gøre det, for jeg synes jo, Julia har altså hun har en fantastisk power. Hun er måske den af kvinderne, som slår med mest power til bolden. Vi har set en kick af skille ud i én kamp, ud over træeren i højre side, vel at mærke. Altså, og Julie har nogle fantastiske volleys. Det er bare det her, synes jeg, det virker som om nogle gange, så bliver Julie nervøs, hendes krop bliver en ens anspændt, og så kommer hun til at flugte i bagglasset. Hvis hun kan bevare den her ro, som Simone også typisk har, så er de altså så gode ved nettet sammen, de to, at de godt kan lave en, en overraskelse. Jeg tror ikke, at de gør det, men jeg håber det for turneringen. Jeg håber det selvfølgelig også for, for Danmark. Men sikke et draw, Altså både herrerækken, damerækken. Fantastisk felt. Jeg glæder mig helt sindssygt til at øh, se og opleve det. Og jeg kan kun opfordre folk derude. 2. marts. Øh, kom ud og se øh, Rocket Battle Runners. Det bliver 500. Det jeg tror bliver årets stærkeste 500-turnering. Og jeg kan godt love, at det bliver en af de mest underholdende. Det tror jeg, du er helt ret i. Nå, og det blev jo som altid en rigtig, rigtig lang omgang. Jeg tror, vi havde planlagt, at det skulle være cirka 10 minutter, vi snakkede om den her draw. Det blev så cirka til 40. Men nu til det segment, som jeg har glædet mig helt sindssygt meget til. Årets første udgave af Power Ranking. Keep the take it away. Indbakken har været lagt ned i månedsvis. Jeg ved, I glæder jer derude. Så vi er klar med Power Ranking. Februar 2024. Månedens bobler. Kristoffer Jørgensen mener du simpelthen ikke. Hvorfor har Hold nu kæft, <laughs> kæft mand. Dansk Paddelforbundsdirektør har haft travlt med at håndtere sportens voldsomme vækst i 2023. I sådan en grad, at Christoffer begyndte at forsømme sit eget spil. Men Christoffer forstår og eksekvere på et nytårsforsæt. Imponerende finale i Brøndby med Martin Monrad, og senest vandt han i Odense med 200-rytteren Meyer. Konen Trine Bassett er tydeligvis begyndt at portionsanrette Christoffers måltider, og det ses på direktørens form og figur. Nummer 8. Nikolaj Søgaard passer sin dagliggang i paddelboksene og virker til, at han har fundet sig en glad og meningsfyldt hverdag. Nikolaj er en utrolig atlet. Stærk, hurtig og masser af power. Anken imod den tidligere badmintonprofil er, at det hele tiden er lige ved og næsten. Vil det for evigt Vær Søgaards nemesis. Nummer 7. Emil Lilleør. Lilleør prøvede sig med en række højprofilerede spanske markere til turneringer i løbet af 23 og endte tit med at lægge et unødigt pres på sig selv. Men mental træning den begynder at give pote. Lilleør var turneringens positive overraskelse i Kolding, og fortsætter Lilleør de takter, så bliver det til mindst en stor titel i år. Nummer 6. Alex Bigman Lachlan. Steadily climbing the ranks of Danish paddle, consistency is the key word. His background as a Club La Santa green teamer has given him a unique toughness in his daily grind. He feeds baskets all day and yet still manages to put in quality performances day in and day out in his own training. The UK national team. must be a collection of absolute world beaters if they can't find space in their squad for this absolute monster. Nummer 5. Emil Slam Dunk Huggles. Evnerne er uomtvistelige. Han har egentlig alle værktøjer i kassen. Det kunne blive så godt. Og alligevel så sidder man tilbage med en lidt uforløst fornemmelse. På trods af en masse fine præstationer, har Slam Dunk ikke vundet en større titel siden slagelse for 13 måneder siden. Og hvordan skal det ændre sig? Hvem er hans træner? Hvem er hans mentor? Hvem hjælper Ockels med at realisere sit potentiale? Skal Danmarks største talent virkelig forløses helt ved egen hånd? Nummer 4. Oscar Seppergaardensen. Og i den helt modsatte grøft bliver Oscar nærmest båret frem i dagligdagen. I et ambitiøst akademi med daglig optimering og finpudsning i Team Movie Game. Hans største styrke er hans vilje og hans agerighed. Han vil absolut være den bedste udgave af sig selv. Hans største svaghed er samme vilje og agerighed. Oscar har svært ved at afvige fra hans indre jagt på perfektion. Og niveauet det falder for dybt, når ikke Oscar selv føler, at han præsterer på 100 Og nummer 3. Bedemanden. Esten Kærsgaard Hess. Nybagt far og ny privatstatus med tilhørende nyt efternavn. Men Esben er stadig den samme stabile og aggressive spiller. Som den første femdobbelte danske mester er Esbens plads for evigt cementeret i historiebøgerne. Jeg tror, at Esben når at bygge lidt mere på, inden den yngre generation endeligt indhenter ham. Nummer 2. Nils Skyo. The Silent Killer er en interessant case i dansk paddle. Bredt betragtet som den bedste spiller herhjemme igennem en længere årrække, til trods for, at han behandler paddle som en hobby frem for en levevej. Vindergenet kan ingen tage fra ham og lyser stærkt ud af ham. Lyser det stærkt nok til at forsvare sportens vigtigste titel på centerkort i Brøndby til april. Jeg glæder mig helt vildt til at finde ud af det. I numero uno, Richard Manchong. En jammers. Daniel Sønderby. Se, Referir constantemente a Ricard como el profesor. Ciertamente es lo suficientemente listo como para comprender la importancia de mantenerse en forma. Ricard ganó en Tostro. Ricard ganó en el Luna Liga. Ganó en Conning y ganó en baile. ¡Qué raja y qué jugador! Ricard Manchón, por primera vez en la historia, número uno. en NL Power Ranking. Hold øh, okay. Kæft, Udfordrer mig alt det, I vil. Holy shit. Hold du har ikke Mark Møller på, og så har du Christoffer Jørgensen oh, på. Det som måneden bobler. Øh, jeg vil Mark... gerne høre din argumentation også ja, i videoen, høj, ja, ja. Selvfølgelig. Ja, ja. det kan jeg altid spørge om. Øh, nummer 8, Nikolaj Søgaard. Ja. Nummer 7, Emil Lilleør. Mm Nummer 6, Alex Lokland. Nummer 5, Emil Ockels. Mm Nummer 4, Oscar Sepper. Nummer 3, Esben Kærsgaard Hess. Nummer 2, Nils Skyov. Og nummer 1, Richard Manjong. <laughs> Jamen altså, Kipster, jeg kan jo ikke andet end at, end at grine af det her. Nu kan jeg rigtig godt lide Kristoffer Jørgensen, men jeg ved ikke, om du er på jagt efter et job i DPF eller et eller andet siden, du smider den mand på, på månedsbobler. Det var fuldstændig sindssygt ikke at have Mark Møller på, på listen, og så, så har jeg Kristoffer Jørgensen på. Skud til Kristoffer Jørgensen, du er en fed fyr, du spiller også godt, men du er ikke i nærheden af at være, øh, skulle være på den her liste her. Men jeg tror, jeg vil gerne lige forklare, hvad månedens bobler er, fordi det lyder som om, at du tror, at det er nummer 9 på listen. Det er det slet ikke. Månedsbobler er en, der har taget et ryg eller taget en, øh, en rejse og øh, også i øvrigt, at, at navner fylder noget på, på turneringscircuit. Øhm, jeg oplever Christoffer Jørgensen. Han var i finalen af DPF 500 i Brøndby. Hvor han, han spillede med Måns. Hvor han spillede med Munch og spillede fantastisk. Han øh, vinder Sivuks øh, DPF 200 i, øh, i Odense i weekenden. Han har tabt sig 8 kilo. Mm. Han prøver at stå skarp frem mod et kommende veteran hjem. Øh, jeg synes, Christoffer Jørgensen har været på en rejse, som er tilpas spændende. Og han nummer 9 i Danmark. By no means. Okay. Altså slet slet ikke. Jeg synes jo, det havde været mere spændende at have Martin Monrad på den her bobler, måske så, fordi jeg synes jo, det er jo en mand, som gang på gang bliver undervurderet. Men jeg bliver nødt til at udfordre dig hvad har Mons lavet af resultater, der berettiger? Altså sådan, hvad, hvad har, fortæl mig hans turneringsresultater de sidste tre måneder. Jamen, jeg synes jo for eksempel, det er jo også det, Kristoffer Jørgensen, han kommer ind på. Det er Martin Mondred, der sørger for, at han kommer i finalen, fordi Martin Mondrad spiller så godt. Jeg synes jo også til den her, øh, hvad jeg kan man den her Lunaliga-finale, som vi også havde, der var der også igen Martin Mondrad, som mm. gik ind og afgjorde den her kamp sammen med Lille Lør. Han formodede at holde Lille hoved koldt, selvom man godt kunne se, at Lille Lør havde et kæmpe stort pres. Jeg synes jo generelt set, at Mons laver nogle store resultater. Nej, han har ikke spillet så mange turneringer. Han har lidt mange sin faste marker. Men, men stadigvæk, så synes jeg, at, at det er en mand, som bør få noget mere respekt, fordi når scenen er stor, så stepper han op. Det gjorde han også i sommer, da han spillede mod de svenske spillere. Sammen med Sofus Endrum han den her, øh, hvad kan man sige, turnering over de svenske spillere. Den, den er den kamp over de svenske spillere som den eneste. Jeg har kæmpe respekt for Martin Måner, jeg har kæmpe respekt for, at vi har at gøre med en 45-årig mand, som møder ind i Racquet Club Kløver dag ud, dag ind, og knokler og dygtiggør sig og træner jeg også, øh, øh, har også kæmpe respekt for, øh, hvor dygtig han er, hvad, hvad hans historik som sportsudøver er. Han har været måske den, der har haft det allerhøjeste niveau i hans oprindelige sport af alle. Øh, nummer 61 i verden i, i bordtennis i en meget kompetitiv sport, som mm. har lykket en masse asiater Så jeg, jeg underkender slet ikke Martin Mondrad. Øh, Christoffer Jørgensen er mit valg til månedens bobler, fordi at han er rykket sig fra i en situation, hvor jeg synes, han var et rigtig dårligt sted, <laughs> til et sted i dag, hvor han er, hvor han er godt stærk. Altså fordi, forstå mig ret, forstå mig uh, ret, turneringsresultater er tabt, så 8 kilo heller ikke turneringsresultat. <laughs> så hvis det argument er, at Martin Mondrad ikke har turneringsresultater, så kan du ikke bruge det til at vælge Kristoffer Jørgensen. Igen, respekt til en... dig, Kristoffer Jørgensen. Du er, du er en jeg kæmpe synes chef. Også, at jeg ved ikke, hvordan du helt præcis formulerer den bobler der, men jeg synes, der er mange spændende spillere, som jeg holder øje med sådan, i Danmark, øh, som... som ligger i den der range af 20-40 i Danmark eller sådan noget. Og der er Kristoffer Jørgensen ikke en af dem, jeg kigger på og oh det bliver spændende at følge hans rejse. Nej, <laughs> det er ikke noget, jeg glæder mig til. <laughs> og det er jo det, er, det, er, det er, som jeg ser bobleren som om, at man har, har en god mulighed for at kunne komme ind i det her selskab på listen. Ja. Det er sådan, jeg altid har set det. Øh, nu synes jeg lidt, du hælker det der der siger, at det er i stedet for en spiller, der har rykket sig og lavet noget fedt. Øh, og det kan Ej, jeg, jeg også har godt... også haft Alex Laugesen som bobler. Jeg, jeg ja, det, det, det grinede vi så også lidt af. Jeg er heller ikke Alex Laugesen som en, der lige skal ind og Månedens bobler, jeg tror det er, det er vigtigt for mig at definere til publikum og til jer to til synligheden. Månedens bobler er mit pick på et shout out til en, som har. Mm -hmm. rykke sig eller flytte noget og det er det er mit shout out til til Power Ranking så det er ikke bare de samme 10 12 14 spillere vi ligger også rundt i. Jamen det, det det er fair nok kipster, det er færre nok. Jeg ved ikke. <laughs> Nej, jeg, jeg er lidt det samme. Skinkel vil jeg sige, jeg kan godt lide nummer et. Jeg synes at professoren han får noget respekt. Jeg synes at det er meget fair. Jeg sad faktisk og regnede på det sidste år, hvis han havde fået lov til at være med i DM og Wildcard Chase eller hvis man fjernede Nils Esmens point, så havde han faktisk ligget nummer et på ranglisten mm. efter det her år her. Richard Menchong, han har altså gjort det fantastisk i de her fem som han har vundet. Han var i finalen på jarden, uh, han var også han vandt også en DPF 1000 sammen med Oscar Sepper. Altså, han, han gjorde det fantastisk, på trods af at han havde tre rigtig dårlige måneder, hvor han havde sygdom i den meget, meget nærmeste familie, der gjorde, at han simpelthen ikke kunne performe. En fantastisk spiller. Nummer et nu på ranglisten. Det synes jeg er, er super, super fedt at se. On fire. Det må jeg bare sige med Rikard Manchong. Og øh, jeg, jeg tror, nu har vi talt om Randers en del. Jeg tror, han kommer til at fortsætte øh, tendensen. Han virker som om, han er et godt sted. Ja, yeah. altså, jeg, jeg er også. Den er svær med Rikard, nummer et. Det er nok meget fint, altså det, jeg stiller mig selv det spørgsmål, når jeg kigger på din power rankings, tænker jeg tit på, hvem vil jeg have, jeg skal spille tredje kamp for Danmark i en eventuel kamp mod Belgien, eller hvad det nu kan være, sådan en spændende kamp der, hvem vil jeg helst tage, vil jeg hvis jeg skulle starte med at vælge en højeste spiller, vil jeg vælge Esben, eller vil jeg, vil jeg vælge Ricard, og jeg, jeg, synes faktisk, jeg synes faktisk, den, den smager godt, bare sige Ricard nu, jeg kan mm. godt lide det. Synes han, er, han har gjort sig fortjent til den første er Desværre ikke noget dansk statsborgerskab, så han kan ikke repræsentere Danmark ja. i det spot, men jeg forstår, din, øh, forstår tanken. Præcis, men han er en del af det her danske elitefelt, han kan også spille ja. DM i år faktisk, det bliver super, super spændende at følge ham der. Øh, nu har vi ligesom alle de her øh, topspillere, de kan få lov til at være med i år, så det bliver sindssygt spændende at følge til det her DM. Hvem, hvem der, kan, der kan vinde det, og er der nogen, der kan tage titlen for kongerne. Det kunne godt være året, hvor, at, hvor de blev udfordret for alvor. Det gjorde de jo også sidste år. Tre sæt i finalen, tre sæt i semifinalen. Men det bliver altså rigtig, rigtig spændende at følge. Er der andre navne, der står ud for dig, Mihan, på den her power ranking? Ja, yeah, altså jeg, jeg var faktisk lidt overrasket over, at du havde øh, uh, over Lockland. Når man tænker på, at altså Alex uh, Lockland, han vinder det på 500 i Reggae Club, slår altså lige løber i finalen vinder, eller slår kongerne mm. i, øh, i Kolding, og på den anden side, Ockels, <laughs> altså han taber semifinalen 6-4, nej, 4-6, 6-0, mm. i nok en af de største blowouts, jeg har set mellem to elitepar, nok det største overhovedet. Altså vi snakker en, en 4-6-0-6 kamp, hvor jeg havde Søgaard Ockels som favoritter, jeg sagde det endda, jeg sad, jeg sad ude i Racket og skrev min optakt og sagde til Oskar, Oscar, altså jeg har bare Søgaard Ockels som favoritter, jeg tror ikke, jeg kan slå dem. Oscar, han var, dog, han, var, han var selvsikker som altid. Men jeg troede virkelig på dem, og så da den semifinal kommer i gang, og inden for de første tre, fire partier, der har Oscar og Richard misset seks breakbolde. Og de først får breaket 4-3, til 4-3 hedder det. Og så vinder de så de resterende 9 ud af 10 partier, eller hvad matematikken lige siger. Altså, jeg har svært ved at... Altså, når Lockland, han, han ham og Lille, de slår Nielsen og Niels Esben. Jeg har bare svært ved at se, hvordan jeg skal have Ockels over ham. Til trods for, at jeg synes, at han spillede rigtig fedt i Sverige, der var på ham, der spillede, der spillede Ockels rigtig, rigtig fedt. Men det var så også kun én kamp, og den... Nogle kamp tæller bare mere end andre, og når man taber fire... fire jeg, jeg, bliver, jeg har lyst til at sige 4 over 0. Øh, Ja, jeg vil bare sige, at jeg er vild med dit man crush på Alex Lockland. Jeg synes også, at The Big Man han er en fantastisk fyr og en fantastisk spiller, som er inde i en meget, meget positiv udvikling i det her træningssetup med Movie Game og Mark Møller. Øhm, så jeg er, meget, øh, jeg er meget enig i, at, at, Alexander han er på vej den rigtige vej, og, jeg og er også kravlet op af, powerranking power ranking løbende. Jeg synes også, at syv er en kendelavt for, for, Alex Lockland, men, er det er også igen det her, 6, men det er også igen det her med, at det er lidt svært at forholde sig til, hvor aktuel er den her power ranking, fordi det er jo klart, at hvis vi kigger på den sidste turnering, så skal Nils Esben jo heller ikke være nummer to og tre på den her liste, øh, men, men hvor langt går vi tilbage, og der er selvfølgelig også noget historie i de sidste måneder, er der er noget pedigree, og hvem har mødt hvem, jeg synes også, at Alex Lockland godt kunne fortjene at komme i højere op. Jeg spørgsmålet, som jeg stiller mig selv. Hvem vil du gerne have, at skulle spille en tredje kamp for landsholdet i venstre side? Som, vil du have i August, eller vil du have i Lockland? Den vigtige tredje kamp om en eller anden semifinalplads imod Belgien. Hvem vil du gerne have i Ockels eller Lockland? altså, jeg vil sige, formæssigt lige nu, så kan det godt være, at jeg vil vælge Lockland, men jeg tror altså, historisk set, så vil jeg vælge Emil Ockels. Jeg synes, at han har en lille smule større resultat, og har også vundet den her DPF 1000-turnering før, og har været rigtig tæt på andre gange også. Det har Lockland også, men han er stadig ikke kommet helt over the hill, så derfor så vil jeg vælge Emil Ockels. Mr. Slam Dunk, 208. <laughs> og der svarer du faktisk selv på spørgsmålet. Der vil du jo så putte uh, Lockland højere i power ranking, fordi det, power ranking er jo, hvem er inform. Det er jo en blanding af flere forskellige ting, men det er jo, hvem der er inform. Og, og, og sådan, så jo subjektiv. Det er jo det der, ja, der <laughs> ja, <laughs> det er det. at I kan sidde og blive harme og, og, og fornærmet over, at, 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 at hvordan hvordan listen egentlig tager sig ud. Så men det er mit det på en power ranking. Skriv dernede hvad, hvis I er dybt uenige har uh, Mihan og Daniel er de, er de korrekte til at være lidt efter mig med, med årets power ranking eller måneds første power ranking. Um, ja. Og ellers så synes jeg faktisk mere eller mindre, at igen, der kan selvfølgelig debatteres frem og tilbage, øh, men jeg vil for eksempel sige, at jeg synes jo en som Oscar Sepper rammer et fantastisk højt niveau mange gange i Kolding. Der er så også lige den her sammensmelding i starten af, af finalen, som man så kommer over, altså over, men for at han skulle komme op og være nummer et på den her power ranking, så kræver det jo også det her med, at han får sat det sammen flere turneringer igen, eller om ikke andet nummer to, det kan være, at Richard skal blive ved med at være nummer et. Jeg synes dog, at Oscar han er x-faktoren. Jeg synes, at Richard er God nok til, at han kan vinde, hvis Oscar spiller sit bedste. Men hvis ikke Oscar spiller sit bedste, så synes jeg ikke, at de er gode nok. For jeg synes ikke, at Richard har nok power og panage i hans spil til, at de kan være afgørende på den måde, hvor jeg synes, at, at Oscar er ligesom Nils Skaja, den her utrolige X-faktor, som der skal til i de her type magerskaber. Ligesom Mille Ockels også. Og det er også derfor, at jeg synes, at nu er jeg måske også farvet af, at jeg selv er venstre spiller. Men jeg synes, at de allerstørste chefer, det er Emil Ockels, Nils Skyo og Oscar Sever. I, i, ja det er jeg enig i. På, altså, jeg, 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 jeg er faktisk nødt til at gå der lidt på klingen her. Øhm, Richard, han har vist, at han kan gøre det med forskellige marker. Richard har vist, at han kan gøre det med Paul. Han har vist, at han kan gøre det med i han har vist... Men det er det også at, to kæmpe store chefer, du vælger der. 100 procent. Men han har vist, at han kan gøre det med andre. Og det er klart, at Richards rolle er at være en, der sætter en Øh, stor, spilstyrende spiller op. Mm. Det er hans rolle. Men Rikard, han kommer med defensiven, han laver selv point, specielt for bagglasser, er enormt komfortabel ned ved bagglasser. Jeg er faktisk, jeg er faktisk øh, lidt uenig med dig. Jeg synes, Rikard er en, en, utrolig værdig etter, og en spiller, men det er jo som det, jeg har siger også. enormt meget x-faktor selv, men en del af hans x-faktor er at, og sætte en spilstyrende spiller op. Men, der det var jo faktisk også næsten det eneste, jeg klæder mig enig i, det var, at jeg sagde, at jeg synes, at det var helt på sin plads, at Rikard han var nummer et på den her power ranking. Så der er vi trods alt enig. Super. Jamen altså, Kip, så nu kommer jeg til et segment, jeg har glædet mig helt vildt meget til. Jeg har været i dialog med mange af de allerstørste spillere herhjemme og fået dem til at stille lidt spørgsmål til os. Noget, vi slet ikke har forberedt, så vi ved ikke, hvad vi skal regne med. Hej, gutter. I er jo alle sammen rigtig glade for at spille paddle og god til at promovere det på hver jeres kanal. Og det er jo mega fedt alt sammen. Men øh, alligevel stiller jeg lige et lille polemisk spørgsmål her, fordi øh, er der ikke noget, som kunne trænes et eftersyn eller som i, i hvert fald godt kunne blive bedre. Hvad havde I ved dansk paddel? Og det her fede spørgsmål for, for Ockels, du er en mand, som elsker rigtig mange ting ved dansk paddel, men Kipster, er der noget, du slet ikke kan fordrage ved dansk paddel? Jeg kan ikke lide, at der er to forbund. Det er, synes jeg, er fundamentalt et issue. Øhm, så kan man diskutere frem og tilbage, hvor at den skal ligge retten til at drive paddel i Danmark, men jeg synes, at det er problematisk, at der er to forbund. Mian? Jeg synes, som det jeg gør med, at jeg dækker kampene eller turneringerne, det jeg bryder mig mindst om, det er, at man bygger op til en turnering, og så kommer man, og så er der en, der siger, at jeg kommer på 85 procent. Jeg, den sidder der ikke helt. Jeg, jeg, er lidt halvskadet eller sådan noget. Og det synes jeg bare er et enormt ødelæggende for, for, Nu gav Mark, gav en lille opsang til Final Four i hvor snakker om, der er altid nogen, der døjer med et eller andet, og det er fair nok. Men det bliver bare sådan en, det bliver bare en lidt kedelig omgang, når man, skal, når man skal tage højde for, om folk er klar eller ej, fordi det bliver enormt svært at, at få nuancer og kontekst med i, hvad, hvad opgørende betyder, så, hvis jeg hele tiden skal have sådan et, et lille arbejderbaj på alle kampen, sådan, at ah, han havde det så lidt rundt i skulderne og det var noget med knæet, og det, det bryder mig ikke om. Og for mig tror jeg, det har været det her med, at jeg vil rigtig gerne se venuesene virkelig gøre noget ud af det, de siger, DPF 1000, det synes jeg generelt også folk har. Folk er super søde, og folk gør en indsats, men vi mangler at se det her allersidste finpudsende touch på, at det bliver en virkelig professionel turnering. Og så glæder jeg mig til, at der forhåbentlig på et tidspunkt, ligesom der er i Randers, er to out of court baner til semifinalerne. Fordi jeg synes især på herresiden, ser vi nogle gange nogen, som får en bane, hvor de ikke kan løbe ud, og det kan altså have så stor betydning. Jeg synes, det er så fedt, når vi har de her all-out baner. Det er jeg er helt pjattet med, så det vil jeg gerne se blive endnu bedre. Næste spørgsmål, Mads, yes. Laudrup. Mads Laudrup. du har et spørgsmål til os. Det har jeg i hvert fald. Først og fremmest tak til alle sammen for at promovere paddelsporten i vores dejlige lille land. Mit spørgsmål, det lyder... Uh, I forhold til alt det her med at skulle promovere det sociale medier, hvad godt indhold på de sociale medier, og hvad er indhold, Fordi det ser man altså også en del af. <laughs> Jamen, nu var det mig, der stillede en masse spørgsmål, og han kom faktisk selv lidt ind på det svar, som han sagde, og jeg synes, at nogle gange bliver der lidt for meget det her reposting, at øh, der er nogen, der tagger nogen, og så reposter man det videre. Jeg gjorde det faktisk selv i går, efter Mark, havde tagget, Mark Møller havde tagget mig noget, at nogle gange så bliver det måske lidt for meget ananas i egen juice, med folk sidder og deler de samme ting igen og igen, og det er jo fedt at få masser af opmærksomhed på de her ting her, og så kan man måske også sige, nogle ting behøver måske ikke at komme på en story. Jeg er med på, at vi gerne vil følge med i folks liv. men Man måske også gerne øh, være lidt selektiv med, hvad man deler ud, og så dele de ting, der rent faktisk er spændende for folk at se. Ja. Yeah. Jeg er helt uenig. Øhm, jeg synes netop, det er spændende at komme ind behind the scenes og høre, hvad, hvad sker der i folks liv. At det ikke kun er det her polerede øh, udtryk udadtil. Og, og det er klart, at, at vi lever i et ekokammer, hvor vi følger mange af de samme. Så du føler, at du kommer til at se det samme content over og over. Men det er jo ikke alle, der gør det. Så det handler også om, at man skaber et univers, hvor at folk er med. Så, så jeg er faktisk uenig i begge punkter. Jeg også uenig i, ja. <laughs> øh, det, er, en, det, er, en, det, er en, det, er jo en ærlig snak. Øh, det skal der være plads til. Øh, jeg synes, det er vildt spændende at følge øh, den, øh, det de, de personligheder, der er, og det, der sker uden for hallen, det, der sker, og det er noget af det, jeg i, i Paddleman-afsnittet på den her kanal også er med til at sætte fokus på, hvordan lærer vi spillerne at kende deres hobby deres interesser, hvem er det som mennesker, hvad er det, der driver dem? Det synes jeg er godt indhold, og jeg synes, det er super fint, når spillere og, og, og content creators er modige nok til at dele noget andet en et eller andet generisk, jeg selv matcher tv-mand 100%, men et eller andet generisk matcher tv-klip, øh, der, øh, som, som kan være fint, og som har en berettigelse, der er jeg sgu mere til at se noget personlighed, og noget... Øh... Men, men igen, nu tror jeg også lidt, du misforstår min pointe, for det er ikke, fordi jeg ikke siger, at jeg vil se indsigt i spillerens liv, jeg vil rigtig gerne se en dyb indsigt, jeg vil gerne se noget, der er personligt noget, der er rigtigt, men nogle gange, så synes jeg, det bliver... Meget poleret, hvor der måske bliver lagt 12-13 forskellige stories op, hvor det virker lidt som om, man bare skal lægge noget op. Hvor det der rent faktisk bliver personligt, hvor man deler, hvordan man rent faktisk har det, og hvad der virkelig sker bagved, det kan jeg godt lide at se. Men jeg mener, de her polerede, jeg synes nu vil jeg ikke nævne nogen navne, men der er nogle spillere, hvor det bliver meget promotional, og det bliver rigtig mange stories i løbet af en dag. Og det er det, jeg mener. Og så bliver de stories samtidig repostet. Hmm. Der synes jeg godt, man må selektere en lille smule mere i, hvad det er, man lægger op. Jeg kan sige. Øh... Spillerne lever jo af at, øh, at brand partnerskaber og af at, at, at brande sig selv. Så jeg forstår godt din pointe. Det kan godt være lidt meget at skulle have øh, otte historier med otte forskellige reklamer samme dag. Øh, men samtidig så har jeg også respekt for, at det er en del af at få, få hverdagen øh, få til at hænge sammen, at øh, man lever af sine kommersielle partnerskaber. Så, så jeg, jeg synes, det er en balance. Og hvis, hvis, øh, hvis, de, hvis den type indhold ikke er noget, du kan, du kan lide, ved du hvad? så kan du bare unfollow. <laughs> jeg synes også... Jeg synes nu, bliver, også nu, bliver det, nu, bliver, det, meget voldsomt, synes jeg, men, men igen, nu snakker vi bare om, hvad der er godt, og hvad der ikke er, er, er godt, og jeg forstår godt, at det skal lægges op. Men det er mere bare, hvis jeg selv kunne få lov til at vælge, hvad jeg gerne vil se, så otte reklamer fra, for den samme spiller den samme dag, er ikke det, som jeg synes er det mest interessante at følge. Enig. Du synes også, du synes også, du er hård ved dem. Altså, det, det er virkelig svært. Nu er jeg selv kommet ind i det der Instagram-game, der hvor man er blevet til at lave noget content til folket, og, og man og man føler selv, at man bare gentager sig selv hele tiden, når man reposterer folks ting. Og, og ja, du er ikke selv så aktiv på, på Instagram. Men man, man føler, man skal være kreativ hele tiden, og det er bare slet ikke det, man gider. Det tror jeg ikke, det spillerne gider. Altså sådan en som dem, der lader sig tage lille for eksempel. Han gider jo ikke bruge sin, sin energi og tid på at og skulle tale eller noget fedt billede, eller lave en eller fed grafik. Man vil bare gerne spille battle jo. Og jeg vil bare gerne skrive om det. Jeg gider ikke det, det kreative på Instagram og sociale medier. Men det er desværre en del af gamet, men man skal gøre det jo. Jeg er meget enig faktisk. Jeg synes, spillerne skal jo... Alt det, vi kan få fra spillerne, er positivt. Jeg synes ikke... Jeg synes fedt... Altså, top, top fedt indhold er paddelnørderne, for eksempel. Synes Precise. jeg er, er rigtig fedt indhold. Men jeg synes... Og det, det bliver der lagt enormt mange kræfter og energi i, fra både Mark og Oscar side. Så det, det synes jeg er, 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 er super fedt indhold. Men i sin daglig... Nu nævner det Lilleør som eksempel. Hans fokus skal være på at blive den bedste paddelspiller, han kan blive. Han skal også fortælle sin historie. Men han skal ikke bruge fem timer hver dag på at opfinde til lærken for at lave ja. content. Det, det, det synes jeg, altså, så, så er så meget enig med dig. Og Daniel, skal jo, vi kan jo ikke nævne content i Danmark uden at nævne Alman kanalen. Klar. Altså, den, her, den har virkelig været med til at drive, <coughs> drive min interesse langt hen ad vejen. Altså, de der videoer fra DM og Wildcard Chase, det var det, der virkelig fik mig sådan, okay, det her, det kan virkelig noget. Jeg synes, Vincent han gjort et glimrende arbejde på det tidspunkt med at klippe sammen og nu Benjamin. Øhm, og ja. Jeg synes, det har været en kæmpe gave for Dansk paddel, at vi har haft den, den type indhold. Jeg har også mange, der har set det, og der er mange af mine venner, som ingen interesse har i paddel, som har set dit, dit indhold, og ligesom sådan, åh, oh, jeg ved hvem, ham og ham er, eller hende og hende. Jeg er meget enig, at det, det vi har kunnet mærke til de turneringer, vi har taget ud og dækket, Kipster og jeg, og også dig, at, at folk sidder og snakker om spillerne inden. Oh, måske Emil Ockels kommer og spiller i dag, ham glæder mig til at se, eller skal Seba, jeg har set den her video med ham, og jeg synes jo i det hele taget, at Benjamin, som du hører ind nu virkelig har taget det her til den next level. Jeg synes, Vincent gjorde et fantastisk stykke arbejde, har virkelig været med til at skabe den her platform, og jeg synes, at altså, den sidste video her med Victor Fransen, hvor de sidder og spiller skak, det ligner jo en eller anden professionel produktion, som der har været et filmhold ud at lave. Så kæmpe, kæmpe shout-out til dig, Kipster, uden at rose dig for meget. Nu har du lige gået med på klingen på mine, mine pointer, som jeg blev nødt til at prøve at finde. Øh, nu var det ikke mit spørgsmål, det var Mads Laardrup's, øh, men jeg vil stadigvæk gerne rose dig, fordi at... Øh That's just the type of guy I am. Jeg sætter pris på rosen fra begge, og jeg er også glad for, at du selv uh, giver et shout-out til Vincent, som jo var med til at Det var et fantastisk stykke arbejde, Vincent. Fantastisk stykke arbejde. Skud Vincent Olsen, som i dag er ansat af Dansk Paddelforbund. Uh, super fedt, at du var med til at skabe den her paddelmandkanal kanal og hele det univers sammen med mig, og velfortjent, at du er kommet videre til Dansk Paddelforbund. Ja. Næste spørgsmål. Jeg noget at komme med et spørgsmål. Det har jeg. Jeg vil gerne sige først hej til studiet, og tak for det klasse-tiltag det er jo fedt at have et studie med paddelkyndige spillere, jeg får lov at træne med flere af jer. så en masse dygtige paddelspillere, og så selvfølgelig Daniel Sønderby. Ej, spil side. Mit spørgsmål er faktisk, hvad ser I i studiet som den mest overvurderede og mest undervurderede evne i dansk paddel? Så det vil sige, blandt danske paddelspillere og hvad bliver der overvurderet, og hvad bliver der undervurderet? Den vil jeg gerne starte med at svare på. Overvurderet, det er alles niveau. <laughs> altså alle synes bare, de er helt fantastiske og fremragende, og jeg hører tonsvis af eksempler på folk, som øh, via kampe eller DPE-searches før i tiden, øh, kommer ud og møder en eller anden total mismatch, fordi folk har en eller anden urealistisk billede. Det er jo det, vi kalder the Dunning-Kryger-effekt, at øh, 80% tror, de er i top 20%. Øh, det er... Det er, det er overvurderet det her. Det, det er folks niveau. Jeg tror, man har tendens til at vurdere sit eget niveau efter det bedste, man nogensinde har spillet. Så hvis man har en kamp, hvor man spiller på det her niveau, så regner man med, at det er det her niveau, jeg kan være med på nu. Problemet er, at man bliver nødt til at tage det for sådan et general average. Men, ja. men det er jo en, en normal ting, også fordi at paddle er en ting, man udvikler sig meget i, mm. så man føler, man bliver bedre og bedre. Mm. Og så spiller man den her kamp, hvor man spiller rigtig godt og tænker, det her det er mit nye niveau. Mm. Og det er også noget det, der kan være super svært at komme overens med noget, der kan skabe utrolig meget irritation på banen, fordi mm. pludselig har man altså vendt sig til, at man skal kunne spille på det. Niveau. Når man så pludselig ikke rammer det her niveau, så kan det så skabe øh, mentale frustrationer. Det skal jeg være den første til at, øh, til at erkende, at, at det er sket for mig flere gange. Jeg er meget enig i den pointe, med, med at folk ikke husker sig selv. Det er måske det allerbedste takeaway folk kan tage med sig derude, det er at vurdere øh, et, et blindet average af dit spil, i stedet for at tage øh, den absolut bedste performance. Jeg vil svare på, hvad der hvad jeg synes der er undervurderet. Og der vil jeg sige. Det, det, fundamentale i at spille paddle. De fundamentale slag, det flade spil, volleys, ikke så meget, ikke, ikke, alt det der fancy der, jeg føler tit, at, som du også siger, folk de husker sig selv efter deres, du siger bedste kamp, jeg siger næsten efter deres bedste slag. Altså de vurderer ja. sig selv, åh, oh, min, min barade, den er bare for fed, jeg er jo en whatever niveau, ja. de er, ikke? Og jeg synes bare, at sådan gode fundamentals er, er, for mig, det er i hvert fald, når jeg snakker med folk, som er omkring min egen niveau, så synes jeg altid, at de, de taler tit om de der, de flashy ting, de fede ting, ikke? Så det vil, det, vil, det vil være mit svar. Ja. Jeg har en, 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 en sidste ting, jeg gerne vil putte ind i undervurderet, at være en god marker. Det var præcis det, jeg ville vil sige faktisk. Så får du lov til at tage den. Ja, og det, jeg synes, der er med det, det er at det her med at være en god marker. Det synes jeg blandt andet er det her med også at kunne lade tiden arbejde for sig. Så det vil sige, husk på, at ja, vi er ude at spille i to timer, og selvfølgelig vil vi gerne have max valuta for pengene, men det er altså tilladt at tage en lille pause mellem boldene. Det er tilladt at snakke om, hvad er det lige, der foregår lige her, hvis vi har en rigtig dårlig periode. Lad os komme ud og få noget vand. Jeg tror, at rigtig mange har en tendens, inklusive jeg selv, ofte, til at hvis det går dårligt, så prøver man ligesom at skrue tempoet op. Lad os spille endnu hurtigere, lad os arbejde os ud af den her dårlige periode. Men det er altså et makkerskab. Lad os lige prøve at gå ud og tage noget vand. Lad os snakke om, hvad er det der går galt lige nu. Det her med at have en god marker, som er rolig, komme ud og nulstille en, det synes jeg er ekstremt undervurderet i paddle. Næste spørgsmål. Carla, you told me you have something that really frustrates you, something you don't understand. What is your question? I don't understand why Danish people like to play cross court so much. I just don't get it. Lidt mindre et uh, spørgsmål, og mere en en personlig uh, ja, men uh, det er observation. Jo. Det er også stadig et spørgsmål til hvorfor er det at danske spillere godt kan lide at spille cross så meget? Og jeg tror faktisk gerne jeg vil svare på det. Jeg tror det har noget at gøre med at rigtig mange danske spillere kommer fra tennis, badminton, uh, bordtennis sportsgrene, hvor man er vant til at konkurrere alene. Og derfor så tror jeg, at der tit kommer det her mano e mano. Man sidder og trash talker hinanden, og så skal man så altså ud og afgøre det på, på crossbanen. Derudover tror jeg også nogle gange, at nogle af danske paddelspillere ikke har så meget tid. Så hvis man kun har en enkelt time, så kan man altså få rigtig, rigtig mange slag ud af at spille det her crosskort. Så det tror jeg er mine to takes på, hvorfor at danske spillere kan lide det så meget. Så tror jeg samtidig, at en som Carla har svært ved at forstå det, for hun har vokset op med paddel. Hun er vant til at spille to. Hun ved, det er en markerskabsport, og hun ved, at det er det her markerskab, der langt hen ad vejen afgør, hvor gode kan man blive hvor jeg tror, mange danskere mere har en opfattelse af, at hvis bare jeg kan rykke mit niveau og blive bedre, så kommer jeg også til at spille bedre, uanset hvem jeg spiller med. Men det er så også det her med at kunne indgå i et markerskab, øhm, som er rigtig vigtigt, som vi var inde på før. Enorm god perspektivering. Man kan tydeligt se, at du har haft tid til at tænke over det, det svar der, for den var, den, var, Det var spot on. Tak. Ja, jeg, jeg, jeg kan godt, Jeg spiller selv kryds. Jeg kan rigtig godt lide det. Spiller det blandt andet med min kæreste. altså, vi, vi, det er bare... Det er en, det er en måde, hvorpå du kan komme ud og spille og rent faktisk træne det, du har eller øve det, du har trænet, i stedet for, at du ligesom er, er du kan være næsten være til, følge du til gene for tre andre spillere, ja. når du står der og skal øve dit, din, din, dit flade spil, eller whatever det kan være, ikke? og spille med mindre margin, hvad det end kan være, så er det bare dejligt at komme derud, og så spille alene, og så tænke, nu, nu, nu fokuserer jeg bare på det her, det her ja. skal være mit fokusområde i dag, så synes jeg også bare at generelt det er sjovt og man kan få en helt vild intensitet op at køre også. det er også noget af det er, at på en halv time du kan jo nærmest forbrænde 5.000 kalorier på en halv time fordi du kan få så mange slag der er så meget gang i det. det det synes jeg altså også kan noget jeg har ikke tænkt over hvorfor men jeg elsker også at spille cross ja, så, <laughs> så, så, så hun har så, ret i sin pointe jo ja. <laughs> sidste spørgsmål og sidste spørgsmål her som faktisk øh, hænger rigtig godt sammen med det andet my question is who wins on a one versus one cross court match between Daniel Sønderby and Jesper Kipsen See? I don't get it. Why? I guess you <laughs> <laughs> ja. Jamen, äh, Kipster, dit take. Vi havde jo äh, desværre, vil jeg næsten sige, en, äh, en kamp for ikke så lang tid siden, hvor jeg spillede sammen med Marie-Louise Frølik, øh, og du spillede sammen med Anna Rigsgaard. En tæt kamp, men äh, du løb med det længste strå, og jeg skylder dig nu en, uh, äh, jeg selv skal lave hjemme hos dig af, af, alle ting i verden, og du må invitere gæster og alt muligt. <laughs> uh, så det er jo, det er jo forfærdelige, forfærdelig, ting, jeg har rodet mig ud i, selvom det er altid er godt at komme, komme hjem til dig. Og, øh, og, og spørgsmålet er, hvem der vinder en, en cross, er du er. Ja. ja. Øh, jamen, øh, der tager jeg nok mig selv. Øh, Surprise. Men det er øh, ikke, ikke så overraskende. Man kan sige, at rent sportligt har jeg været... Øh, jeg har været inde på det på mine sociale medier også. Jeg har været udfordret af øh, lidt manglende lyst til at konkurrere, øh, fordi jeg, jeg struggler med... Øh, med problemer i lænden og har gjort det i længere på og det, det vil jeg gerne have løst. Så sådan min lyst til at spille er, jeg har, stadig, jeg har stadig mentalt virkelig lyst til at spille, men det er hele tiden en kamp fysisk for mig. Øh, når det så er sagt, øh, så tror jeg, jeg vinder der i en kryds. Og øh, hvis jeg spiser tilbage så til mange smertestillende, så, så skal jeg nok æde øh, mig igennem det i en, en kryds med dig. Men øh, jeg er klar på at tage den, og jeg synes, du er, er blevet rigtig god, øh, en rigtig god spiller. Øhm, og, øh, og, og der er ikke rigtig så mange, der kender til dit niveau, fordi du ikke spiller så mange turneringer, du vil hellere sidde og, og, og kommentere og snakke om det. Så, øh, jeg, har, jeg har lidt samme udfordring som dig, dog ikke med kroppen, men mere det her med, at altså, min hverdag er mandag til fredag i et paddelcenter, hvor jeg generelt spiller de fleste dage. Jeg underviser også for siden af, så bruger jeg omkring 10-15 weekend, weekend om året på at kommentere. Og jeg kan godt mærke det her med, at hvis jeg også begynder at tage ud og spille turneringer, så, så, har jeg ikke andet indhold i mit liv end paddle. Og selvom jeg elsker sporten virkelig meget, så, så, er det en udfordring for mig. Og så derudover det her med at spille turneringer. Jeg har ikke så meget en interesse i at spille fire turneringer om året. Hvis jeg skal gøre det, så vil jeg gerne gøre det ordentligt. Og, og derfor så holder jeg mig til at, at spille i stedet for i tingel. Jeg elsker at spille cross. Jeg spiller fast med Martin og Har også slået ham en enkelt gang. Så jeg vil da sige, at jeg føler, at jeg har mulighed for at slå dig, men jeg bliver nok også nødt til at kende, at, at du er en, en slight favorite i den. Ja, yeah, du har, du har jo lidt en, altså din, din, ting, det er jo, at du spiller enormt meget kryds. Og du har virkelig spillet mod Martin rigtig mange gange. Eller moderne, mm. mange gange. Og tabt rigtig mange gange. Og tabt rigtig mange gange. <laughs> men vundet en gang, så vidt jeg ved. Ja, jeg tror, jeg har vundet fem gange. Nå, okay. Meget mere end sidst, vi snakkede. Mm. Men jeg bliver nok nødt til at tage... Øh, hva, hvad, Danmark, har du Danmarks første europamester i paddle. Ja, i, i veteran Jesper. FIBA i ml <laughs> men øh, hey. hvad, hva har du, uh, hvad har du odds på, på krossen, hvis du skal sætte noget på? en objektiv ekspert, der sidder på, på sidelinjen. Jeg ved ikke, jeg... 78-22 kipster, vil jeg tro. det synes jeg, den synes jeg er hård, den der. Men okay, fair nok. Det har jeg sammen. <laughs> Sjov nok. Dagens afsnit af Paddelmand lakker mod enden. Tusind tak til vært Daniel Sønderby, ekspert Mikkel Kiksmash, Lykkegaard Hansen. <laughs> øhm, kunne du tænke dig at se mere af det her? Så øh, skriv en øh, kommentar ned i feltet. Vi har jo ikke rigtig noget navn til det her format. Det er lidt kommet i stand sådan hen ad vejen. Øh, hvis du synes, at det her format har været interessant, og du har lært noget, så øh, kom med dit bud på, hvad det her format det skal hedde fremadrettet. Det vil vi rigtig gerne høre fra dig derude. Og så lovede jeg jo også en konkurrence. Vi skal finde en afgørelse. Der var næsten 200 kommentarer på, hvor I godt kunne tænke jer at se et Rocket Paddle Center i øh, fremtiden. Vi har jo et her i Randers, som vi skal til her i næste weekend, øh, den kommende weekend. Og øh, vi skal have fundet vinder på, øh, hvem der vinder en Rocket Paddle VIP-oplevelse. Så det bliver sådan her. Jeg går ind i øh, kommentarerne. Så scroller jeg. Og så skal en af jer to være lykkens inde til, hvor vi stopper. Jeg tænker jeg, at Mian en lov til. Jeg har generelt været heldig hele mit liv. Jeg skal så. sige, det er mand, i pokerverdenen, ikke, så han må have en anden form for held med sig. Er vi i øvrigt VIP's til det der også to? Eller er det kun dem, nu når vi kommer til i Rocket Paddle? Det håber jeg da i den grad, vi er. Om vi kan få en VIP-oplevelse ja. i Rocket Paddle? Ja, det, ja, det der er det, det indeholder. Selvfølgelig kan det. Selvfølgelig kan det. Du siger, jeg går i gang med skolen nu. Du siger bare stop på et tidspunkt. Stop. Emil Lykke, 3364, <laughs> Emil Lykke, heldig, han skriver, Esbjerg, heldigvis åbner det en længe, og vi glæder os til at spille dig, og få det som det nye, som det nye stamcenter. Det glæder mig også til, Emil. Tillykke, du har vundet en VIP-oplevelse i et Rocket Paddle Center. Spørgsmålet, han det ikke skal være i Esbjerg, vi åbner til april. Øhm og øh, hvem ved nu, sidder og drengene og spørger, om de også kan få lov til at få en VIP-oplevelse i et Rocket Paddle-center. Selvfølgelig kan I det, og øh, I får den første her i Randers den 2. marts. Nu har vi været på farten før sammen, Mihan. Det kan være, at vi skal en tur til Esbjerg og se, uh, se det nye center med, med VIP og alt betalt for kipster. Nu synes jeg først lige, at Rocket Paddle Randers skal have lov til at bevise sig, før vi lover os væk til at Rocket Paddle ja, Det er faktisk er en god wing. Lad os se, hvad det kan først. Jeg kan godt lide, at du spiller det kostbar. Det, er. <laughs> Tusind tak, fordi I så med i dagens afsnit af Paddleman. Vi glæder os rigtig meget til den opkommende tid. Tusind tak til alle spillerne, fordi de har stillet spørgsmål og engageret med os. Og Anne marts, DPF 500 Rocketball Runners. Hvis du lige skal opsummere med tre sætninger, Daniel, hvor meget glæder du dig til DPF 500 i Rocketball Runners? Jamen altså, spillerne kommer jo til at spille sindssygt fedt, det ved vi jo, så øh, jeg er slet ikke i tvivl om, det her det bliver en helt fantastisk oplevelse, og det bliver den største 500-turnering nogensinde. Jeg synes, det er godt, godt, sagt, og hvis man ikke har været ude og se en paddelturnering før, så er det her en glimrende mulighed. Det er en dag til forskel for de normale 1000-turneringer, så det er ret, ret komprimeret program, og der vil hele tiden være en fed kamp i gang, som er værd at se. Så, ja. Første runde, herrerne starter klokken 9 lørdag morgen finalerne er sat til klokken 16. Vi slukker af lyset i hallen. Der kommer til at være fuld smæk på to. Det, der siger bliver to fantastiske finaler. Vi ses den 2. marts i Rockapal Randers.